Klar til at få sat opgøret i gang, så kan man altså godt spole tiden tilbage til opgøret, som de mødtes, eller hvor de mødtes her på Brøndby Stadion. Thyssen kommer ind forrest der. Lidt passiv bagvold. Rommedal løfter den der. Mathias Geertz. Og så stor mulighed. Kim Christensen får reddet i en omgang. Så ser vi lige situationen fra før Rommedals indlæg her. Han ser tæt på Bernbo, han kan mave den ind. Rommedal med det her. Går og passer sidelinjen derude. Nyt indlæg. Geertz! Ja, ja. Løber mod forreste stolpe. Nu det bare virker han sådan rimelig rolig på bolden her. Så til gengæld en stor mulighed til Damendøj. Og tæt på, at han kan gøre det til 1-0. Ikke offside på Damendøj. Ser vi lige situationen her. Den kommer altså retur her. Stenderup kommer ned og får lige prikket til den. Og hvis vi kalder det her for en afslutning, det må vi sige, det gør det. Så er det den første faktisk, det de har på mål, og det er et pænt stort tilbud. Ja, det må man sige. Stenderup faktisk prikket ud om Falkeskov, og Damendøj kommer ud i en lidt spids vinkel, hvor han møder. Han ikke rigtig kan afslutte på sit venstre ben, men rigtig fint reddet af Falkeskov, må jeg sige. Han får strakt sin arm op. Det er glimrende det her. Bambur og så over til Geert, og så videre til Rommedal og til retur. Der står ikke nogen gule. Meget af det er rigtigt. Hjørnespark til FC København. Så vi Ottesen skal lige passe på. Ottesen kommer mod forreste stolpe der. Falkeskov kommer ud. Og den er inde. Det er Glot vendt rundt af Diouf. Ja, efter en dødbold. Falkeskov får egentlig kommer ind i okay ud. Han er ret presset derinde, men jeg må sige, det er en fantastisk afslutning, at Diouf han kroppen den modsatte vej og får rigtig godt træf på den. Den kan jo stort set ikke gå ind andre steder end det her, men fantastisk, fantastisk mål, må man sige. Ja, det er godt streget ind, må man sige. Falkeskov, skal han ikke have den længere væk? Og det er også lidt farligt sted, han får bokset ud, men jeg tror, han har et problem med at komme ud egentlig. Der er mange mennesker inden om. Her, Damendøj og 2-0. Ikke så meget plads skal de have. Fint tålmodig spiller, holder egentlig i bolden rigtig fint før. En døj ind til Santin. Santin holder godt i den, og er lidt heldig for, at han får bolden med via Nilsons fod, tror jeg, med en kølig afslutning. Ja, hele afleveringen fejler sådan set ikke noget. Hvad der sker her, jeg ser lige situationen igen. Udmærket opspil sådan set. Og så er det netop, som også bliver dyret her, slut på første halvleg 2-0 til FC København. Ja, de har manglet lidt, men de har jo haft nogle chancer, må man sige. Mathias Geertz er ikke så høj, han er 1,74. Nu kommer der et pænt stort skur ind. Bergvold kommer løbende, får den her. Ingen overhovedet fra Brøndby er opmærksom på det her, og det bliver forlænget. Det kan blive rigtig farligt derinde foran. Men der står de og sover. Blanjos. Nyt indlæg. Og det er fuldstændig frit hovedstød fra Sølvi Ottesen, og dem der, den plejer han altså stange ind. Blanjos. Dermed frisparket. Ja, det er faktisk udmærket. Og der Sølvi Ottesen, og så giver man ham altså ikke to chancer på den her konto, uden at der bliver mål. Han brændte på et øjeblik siden, og her 3-0. Ja, det er Michael Nielsen, han bare løber fra, simpelthen. Det virker måske også lidt underligt, at Michael Nielsen skulle være den, der skulle tage sig af Sølvi Ottesen som mål sammen med en døj. Det her, Bergvold, god bold frem mod Damendøj. Damendøj kommer ind. Strafparfeltet her. Og løs bold. Diouf. Falkeskov. To redninger her. Ser ikke helt sikker ud i den første. Og den efterlader en retur, men en refleksredning her. Jeg ser vel lige chancen fra før. En døj kommer alt for nemt forbi her. Det er ikke særlig godt mummerspil af Falkeskov, men han får reddet den i to omgange. Sidste redning egentlig helt fantastisk faktisk. Han gør egentlig bare skaden god igen. Ja, god reaktion. Kommer hurtigt på benene igen. Ikke også her på McGrath. Bernbo signalerer, at han vil have den i fødderne her.
skudt lige op i maven på Sølvi Ottesen. Det går hvad der var hånd på igen, men heller ikke her forsætteligt. Vicky Thyssen forsøger en afslutning. Mikael Nielsen forsøger en. Kim Christensen, den brækker også i luften den her. Men han er på plads lige derinde. Faktisk en rigtig god bold for Nielsen igennem kæderne. Og en fin første bøjning fra Bernbo. Måske får den lidt for tæt ind under sig. Og så er han lidt tabt afslutning. Men Bernbo har været mere med i anden halvleg. Han har løbet mere dybt og prøvet at være lidt mere med i spillet. Og Brøndby spiller også lidt mere direkte. Et godt løb med bolden. Han får spillet McGrath godt fri her. Og samtidig med det her sker, så vælger Roland Nielsen at sige, at det er sådan. Juf. Så vi har Ottesen dominerer strafbarfældet. Krundeli med en god afslutning. Christensen, han skal ikke holde den der og dykker lige foran ham. Christiansen. Her er luften, der bliver slået ud af ham. Lidt længere nede. Jan Christiansen vil få sparket, og det er måske en mulighed. Tæt trøstmål, så ved de heller ikke score. De står simpelthen på ræd og række. 5 Brøndby-spillere. Jeg kaster Brøndby her. Få sekunder igen. Og så til jeg altså, at FC København er med i de turneringer, de nu har valgt at stille op i her. Europa League i Superligaen og i pokalturneringen i den grad, der med døje blandt målscorerne. Auri har fået en vanskelig